det er ens passion og sådan noget, det er det, man elsker at lave, så det er det, man gerne vil leve af. Også bare, og jeg føler, at vi nok skal nå derhen på et tidspunkt, fordi jeg føler i hvert fald nu, at jeg begynder med at få øjnene op for folk, hvad jeg kan og sådan noget der, og hvad jeg duer til. Mit navn er Michael, jeg går under kunstnavnet Michael, jeg bor oppe i Houlkær. Jeg er blog, hvad kan man sige, community, ja. Lige nu der studerer jeg som elektriker i lære, som elektriker nede ved et firma i Kjellerup. Befinder mig på Elkumbakken og laver renovering lige nu. Jeg er født i Kongo, kom til Danmark som 7-årig, 6-årig cirka, med 4 søskende. Ellers har jeg vokset op i Houlkær hele mit liv næsten. Mine 2 storebrødre, de er i Afrika nu. Der bor dernede. Den anden er lige flyttet dernede. Jeg vil sige, at min passion for musik, den startede helt fra da jeg var lille faktisk. I folkeskolen også, 5. klasse, men jeg kan ikke engang huske det. Altså, det er sådan, men der var det sådan, jeg kunne godt lide rap fra barnsben af. Jeg voksede op med at høre TMT, nogle gutter fra Trillegården, små børn, som der rappede, og det så lige sådan har fucket med det. Og så har der altid været noget med, sådan, når vi skulle rappe i skolen, for eksempel, så er der nogle gange, hvor vi skulle lave en rapsang eller sådan noget, så har jeg altid synes det var fucking fedt. Min første sang, det var en, jeg mødte en gut. Mit første år på VK faktisk. Hvor det var, at vi begge, han lavede musik, han var faktisk i gang med at lave musik, og han sådan performede nogle gange, og havde et studie derhjemme og sådan noget der. Og så blev vi rimelig gode venner der, fordi vi havde den samme interesse, tænker jeg. Det er, hvad det er. Det var en start. Jeg startede med at lave musik på engelsk til at starte med. Skiftede over til dansk. Normalt, når jeg tager i studie, så er sådan, så det mood, jeg er i, så det vi skriver om, ikke? Men når man er i studiet, så nogle gange så er der bare et socialt emne, som der måske kører op, for eksempel, ikke? Som der lige er oppe, som man lige gerne vil snakke om. Så rapper man lige første linje om det, så det er bare det, sangen kommer til at handle om. Jeg sætter mig ind i studiet, så går det, som det går. Der vil altid være nogen, der ikke tror på en, også når det ikke går nogen vegne i musikken. Og man føler, at man bare står stille og sådan noget, men det er sådan... Der har jeg altid følt, at jeg altid været god til, at det er der, hvor man bare skal fortsætte, ikke? Så det, at jeg læser elektrik ved siden af, det er vel bare et sikkerhedsnet, for hvis det ikke er det bliver til, så kan jeg falde tilbage på det, men jeg er 100% på, hvad jeg gerne vil. Jeg laver rimelig meget, kan man sige, cringe-videoer, hvor jeg tager forskellige lyde, og så laver jeg en video til det. Jeg snakker ikke selv særlig meget, det føler jeg ikke, min karakter er bygget op på. Det er mere sådan, tage andre lyde, og så lave noget sjovt ud af det. Så var den her, som jeg lavede for... Jeg er håndværkerlærling. Selvfølgelig får alle de lorteopgaver, når Svend ikke... Jeg skal lave noget på TikTok, så det er værd for at promovere musikken fremover. Ja. Så kan du sådan swipe til højre, og så kan du komme ind på spillet. Inden på spillet, der kan du vælge at opgive din vægt og din... Jeg har et endgoal på, at jeg håber at blive et stort navn, ikke? Det er mere end rigeligt, hvis jeg bare klæver af det. Det er ens passion og sådan noget, det er det, man elsker at lave, så det er det, man gerne vil leve af. Også bare... Og jeg føler, at vi nok skal nå derhen på et tidspunkt, fordi jeg føler i hvert fald nu, at jeg begynder med at få øjnene op for folk, hvad jeg kan og sådan noget der, hvad jeg duer til. Og i en weekend, der plejer jeg til København tit. Jeg har en kæreste i København, som jeg altid besøger i weekenderne, eller prøver i hvert fald få tid til at besøge hende. Ellers så er det bare være derhjemme, tage i byen, hvad en ung sjæl laver. Prøve lidt at holde tilbage igen, og så prøve at fylde weekenden med musik og sådan noget. Jeg plejer at sætte mine tracks til mine venner. Jeg vil mene, de støtter. Ja, og så, jeg havde et show her i weekenden, sidste weekend, eller lige dagen før weekenden, torsdag, hvor der var mange af dem, der dukkede op. Det var også bare kammerater, ikke? Og venner og veninder og sådan noget, der dukkede op. Og det var rimelig fedt at se, ikke? Fordi så er det sådan lidt, okay, fedt, hvor man har nogen, der står bag en, ikke? Like shorty er 10 ud af 10 uden makeup. Det er sjældent jeg kan sige at en tøse så lækker. Behøver ikke flex you med min baby. Jeg flækker af griner. Hun kalder sin ex for svin. For jeg ved jeg er den næste. Kald i spliff med det lignende i min væske. Helt fremmed kan ikke kalde mig for menneske. Hold up, stop lige. For baby jeg skål ligesom Barbie. Sweet talker men ikke kald mig for artig. Er løs, fuck de niggas så nær i. Hvilken stilling husk jeg knæp mig i hærdig. Lokation tag din mami til Mali. Hold up, turn up. Prøv at få fat på en burner. Niggas stresser, vi turner. Altid fast på deres corners. Burned up, hold up, turner. Prøv at få fat på en burner.
Niggas stresser, vi turner. Altid fast på deres corners. Burned up. Ey, bror man, jeg kender til det. Knokler hårdt til vi alle med det. Hold on, bror, vi alle til det. Se mi brug ligesom FIFA. Til vi ramte en anden liga. Ritualet før Sivas. Money moves til vi meet us. Showtour, bror. Fra KBH ned til IKAST. Baby sprøjter som en bilvask. Hele holdet vi er, hele holdet, bror, vi helt lat med det. Michael er helt galt til det. De snakker, men hvad skal jeg med det? Like, hvad skal jeg med det? Helt lat med det. Helt galt til det. Hvad skal jeg med det? Like, hvad skal jeg med det? Hold up, turner. Prøv at få fat på en burner. Niggas stresser, vi turner. Altid fast på deres corners. Burned up. Hold up, turner. Prøv at få fat på en burner. Niggas stresser, vi turner. Altid fast på deres corners. Burned up.